med dig. Jeg hedder Gitte. Det er mig, der står bag blokken Noget i Ovnen hos Bagenærten. I dag i mit lille sommerhusstudie, der har jeg taget en lille pose med til dig, der rasler. Og hvem det er? Det er faktisk en pose med mandelflager. Ja, hvorfor det? Hvorfor nu det? Jamen, det er jo simpelthen fordi, mandelflager i sådan en pose er jo super nemme at drysse på kager. Det er noget nemmere, end hvis du selv skal til at smutte mandler og hakke dem fint. Hvad hedder det? Mandelflager på toppen af kager giver sådan en særlig sprød overflade, og det giver både god smag, men samtidig så synes jeg også, at de pynter helt vildt godt. Og jeg gør jo tit gerne det, at jeg drysser lidt perlesukker på os. Det vil du måske vide, hvis du følger min blog trofast. Det er simpelthen sådan en rigtig fin drys ovenpå, for eksempel en pærekage eller æblekage, simpelthen mandelflager med perlesukker. Så bare lige et slag, for de her mandelflager, dem kan du altså bruge rigtig meget, når du bager lækre kager. Men hop ind på Noget i Ovnen, og så find gode opskrifter, du kan bruge mandelflager til. Tak fordi du kigger med.